Yes. Så sidder jeg her med Anders Strand, og så vil jeg gerne vide, hvad synes du elevrådet kan gøre bedre? Vi får en ny stol og bord i vores klasse. Yes, og jeg sidder her med Laura fra 5. tror jeg. Hvad synes du, vi kan gøre bedre i elevrådet? Der vil gerne være lidt flere anderledes. Yes, jeg sidder her med Christian Kønsgaard fra 5. klasse. Hvad synes du, at elevrådet kan gøre bedre? En kakaomaskine. Er der mere? Nej, det Yes, jeg sidder her med Oliver Rud Gregersen fra 8. A, og jeg vil gerne høre, hvad han synes, vi kan gøre bedre i elevrådet. Ja, der skal være is til hver klasse hver fredag. Yes, og jeg sidder her med Line Brandsgaard fra 8. A, og jeg vil gerne høre hende, hvad vi kan gøre bedre i elevrådet.